Min nytårsaften, den plejer at være en skidegod aften. Lækker mad, godt selskab, masser af alkohol og fed bordpynt. Men til gengæld vågner jeg også op dagen efter med ret ondt i skallen. Med tømmermænd. På baggrund af en faretruende virus holder du selvfølgelig ingen stor fest i år. Men hvis du alligevel skulle finde dig beruset nytårsaften, får du her tips til tømmermænd. Når først festen er gået i gang, så plejer jeg overhovedet ikke at holde mig tilbage. Der ryger masser af rødvin, rom og cola og klistrede shots indenbords. Og selvom den fornuftige kommentar måske ville være, at jeg helt skulle lade med at drikke noget, så kunne jeg måske starte med lige at tænke over, hvad det er for noget alkohol, jeg hælder ned. For videnskabelige undersøgelser tyder nemlig på, at mørk alkohol giver værre tømmermænd. Både lys og mørk alkohol indeholder etanol og metanol. Men mørk alkohol indeholder mere metanol end lys alkohol. For det er metanolen, der giver de værste og længste tømmermænd. Så du kan altså hjælpe dig selv og dine gæster ved kun at servere lys alkohol. En ting, jeg også tit glemmer, det er at drikke nok vand i løbet af aftenen. Du ved, bare lige sådan for at få balance i systemet. Alkohol hæmmer nemlig hormonet vasopressin, der normalt sørger for, at jeg ikke skal tisse hele tiden. Det betyder, at jeg tisser rigtig meget, når jeg drikker alkohol. Og så mister jeg en masse væske. Og væskemanglen, den giver mig hovedpine. Så husk at drikke vand. Men de her råd kan du ikke bruge til noget, hvis skaden er sket, og du ligger nytårsdag i fosterstilling med koldsved. Så er det måske smartere at kigge nærmere på, hvordan vi så kan reparere skaden. Der er uendelig mange tips til, hvordan man kan komme sig over sin tømmermænd. Man kan løbe en tur, og det er også sundt. Det er det. Men det hjælper ikke på din tømmermænd. Man kan tage et langt varmt bad. Og det er også skønt. Men igen, det hjælper ikke. En ting, der til gengæld virker, det er salt. For når man taber væske, så taber man også salte. Så kroppen har brug for salt. Masser af salt. Så tillader dig selv for én gang skyld at fedte din gane godt og grundigt ind i alt det forbudte. Og hvis hovedet stadigvæk har det hårdt, så kan du tage en god gammeldags reparationsbajer. Der er i hvert fald nogle videnskabelige teorier, der tyder på, at det kan virke. For den lille dosis etanol, der er i en øl, forsinker nedbrydningen af metanol så meget, at der ophobes færre giftstoffer ad gangen. Men har du overhovedet ikke mave til reparationsbajeren, er hovedpinepiller og en god lang morfar også et udmærket værktøj til at smide de værste tømmermænd. Så værsgo, her var lidt tips til hovedpinen. Jeg kom... Jeg synes, jeg tænker på, at... Ej, det kan godt være, det er lidt dumt. Men... Man kunne også bare lade være med at drikke. Husk at like og subscribe og abonnere på kanalen. Og tak fordi du så med. Tak fordi du så med. Det er fint. Og fordi du så like og subscribe.